Prøv at høre, Gucci. Det startede alt sammen med... Jeg lavede en mage, Gucci. Du sagde til mig, Saki, vi skal booste strat. Og jeg gjorde det, Gucci, og så hvordan nu gør jeg det. Jeg har fået nok. Alle de gange, hvor jeg ikke kunne booste mig selv. Alle de gange, hvor jeg måtte betale for boost, og tikke for boost, Gucci. Så hvad gjorde jeg? Jeg lavede en mage. Med navn Shiny One. Og hvad skete der, Gucci? Så begyndte det. Jeg tog mig sammen. Jeg levelede den op. Blev boostet op. Gucci viste mig, hvordan man boostede SM. Jeg styrede Guccis karakter i SM. Jeg wipede. Gang på gang wipede jeg Gucci. Med lips, uden resist eller med resist, Gucci. Men gav jeg op, Gucci? Smed jeg håndklædet? Nej, jeg blev ved. Jeg blev ved, Gucci. Og jeg klarede SM. Efter SM kom jeg ind i hvad? Hvor kom jeg hen? Jeg kom i sandkassen. Jeg gad ikke sandkassen, så jeg fik Peter til at gøre det og sprang det over med den. men så, Gucci, så kom Sunken Temple, og hvad gjorde jeg? Jeg gik ind i Sunken Temple, og jeg kæmpede, Gucci. Jeg kitede de packs, jeg så tiden gå ned 10 minutter, 7 minutter, 8 minutter. Tiden gik hurtigere og hurtigere, Gucci. Det gik bare fremad. Og hvad kom vi op i? Så lige pludselig var vi der, så var vi i strat. Og du har været der før med Sunny, og det kiksede, Gucci, og pulsen gik galt, og jeg glemte armor og så videre. Men jeg blev ved og pushede igennem, Gucci, og så strat fik vi klaret. Og det var ikke nok. Jeg havde conquered alt. Jeg havde klaret alt, Gucci. Men hvad gjorde jeg? Jeg lavede en ny mage. Fordi jeg havde nok af bare at være en solo mage booster. Jeg kan godt håndtere to. China Win kom på banen, Gucci. Fløj igennem SM. Fløj igennem FC. Fløj igennem SFK. Fløj igennem det hele, Gucci. Ind i sandkassen, og jeg klarede sandkassen. Du troede ikke, jeg kunne gøre det. Du sagde, så kan du gøre det forkert. Men jeg klarede sandkassen. Nej, det sagde jeg bare. Ind kom jeg i Strathome, Gucci. 2 mages, ikke mig. Joe, hvad sker der? Joe. Jamen, det var færdigt. Du snakker for lang tid. Ej. Joe. Så kugger du min tale. Der må du da være klar og replay den for mig. Det skal være en point der. Ej. Bro. Joe, hvad fuck? Ja, vi er nødt til at tage den helt forfra nu.